Jeg hedder Mette Frederiksen. Jeg er statsminister i Danmark og formand for Socialdemokratiet. De seneste tre år har du måske mest set mig holde pressemøde i spejlsalen. Velkommen til. Situationen udvikler sig, og den er desværre meget alvorlig. Inden jeg går ind ad den dør, så har der været tvivl og mange svære overvejelser. For der findes sjældent én nem løsning på de store spørgsmål. Især i de her år, hvor der er mange kriser по проведению специальной военной операции. President Biden declaring this inflation is now his top domestic priority. I den her podcast, håber jeg, at der bliver tid til flere af de nuancer, som nogle gange forsvinder i den offentlige politiske debat. Tid til en ærlig snak om de dilemmaer, som vores verden unægteligt rummer. I hvert afsnit får jeg en ny gæst til en samtale om et emne, der optager os begge. For at blive udfordret selv og for at blive klogere. Velkommen til min podcast, Statsministeren spørger. Rune, velkommen til. Tusind tak. Den 24. februar, der invaderede Rusland Ukraine. Den gammeldags og ekstremt brutale angrebskrig er tilbage på europæisk jord. Og jeg er selv af den overbevisning, at Europa og verden aldrig bliver den samme. Og derfor har jeg i dag inviteret dig, Rune Lykkeberg, til en snak her i min podcast. Rune Lykkeberg, du er chefredaktør på Information, og for noget tid siden, før der var en krig i Ukraine, der mødtes vi to til noget helt andet, nemlig en snak om danske medier og vores offentlige samtale. Og du satte noget i gang hos mig dengang, fordi du henviste til Roosevelt og øhm, noget fordybelse, kan man vel sige. Altså det at dvæle lidt mere ved nogle af de store spørgsmål, det har sådan rumlet hos mig, øh, og det er i virkeligheden din overvejelser i den sammenhæng, der har gjort, at jeg har fået den her idé med at lave en podcast. Det, som jeg synes var så fantastisk ved de der Roosevelt's fireside chats som de hedder, det var jo, at han i meget mørke tider kunne tale til en solidaritet hos amerikanerne, som ingen vidste fandtes før. Og fordi han talte til det højeste overhovedet i amerikanerne, så kunne han gennemføre nogle fuldstændig vanvittige transformationer af samfundet. Og det jeg har jeg altid tænkt, det måtte være en gave for store politiske ledere, at få den slags forbindelse til dem, man skal regere over. Godt. I første omgang så vil jeg gerne have lov til at sige velkommen. Jamen tak for dig. invitationen. Og måske stille dig um, sådan et, uh, uh, i virkeligheden sådan et personligt spørgsmål, når du sidder i lighed med alle os andre og, ser billederne fra Ukraine og følger med i både international presse og dansk presse. Øhm, hvordan du har det med det, der sker i Europa nu? Øh, jamen, frygteligt. Og, og frygteligt i den forstand, at vi jo er på... Altså, vi har jo valgt at binde vores hænder ved at sige, at vi kommer ikke selv til at deltage i den krig. Og med vi her taler jeg om det, vi som han førte af Joe Biden, altså om... om om Vesten, og det vil sige, at vi er kompromitteret på forhånd. Vi har sagt, der er, at uanset vores ubetingede sympati med ukrainerne, så er der en risiko, vi ikke kan løbe, og vi ikke vil løbe. Jeg er enig i, jeg er enig i, i den præmis, og jeg mener også, at det faktisk er i ukrainernes egen interesse, fordi hvis de skal kunne leve med at være i en krig, så skal der være en verden udenfor, man kan flygte til. Og hvis den verden er smadret af atomvåben, så er, der, så, så er der ingen verden. Men det der med, at vi har en ubetinget sympati, samtidig med, at vi har valgt at binde os selv på hænderne. Det er et frygteligt dilemma. Næste ting er, at jeg også bliver bange af en anden grund. Og det er, at vi har jo... Vesten er atombombens fred. Grunden til, at vi kunne lave fred i 2. verdenskrig, det var, at amerikanerne sagde, den her gang, der skal tyskerne tabe så meget, så de har forstået, at de har tabt, fordi de er de svageste. Det var det, der ikke skete efter Første Verdenskrig. Der var der ikke opbakning til fredslutningen. Og derfor skulle de have atombomben. De faldt, de faldt ikke i Tyskland, men i Japan. Så de blev så svage, så vi kunne tillade os at genopbygge dem. De blev så svage, så vi kunne genopbygge dem og gøre dem stærke igen. Det er en frygtelig historie, men det er også en historie om meget stor fremskridt. Derfor har vi altid levet i atombombens fred. Det, vi oplever nu, det er atombombens ufrihed. Det er med den som horisont, der er der ting, vi ikke kan gøre, ting, vi ikke vil gøre, og vi må også erkende på den ene eller den anden måde, så giver det Putin mulighed for at gøre nogle frygtelige ting. Frygtelige, frygtelige, frygtelige ting. Og hvis jeg skal sige en sidste ting, så må vi jo også erkende, at atombomben har vist sig at være den eneste, forsikringspolise, der virker for folk, for lande, på lang sigt. Og det er jo en verden, som man bliver bange for at skulle leve i, hvis atombomben er den eneste forsikringspolise, og dem, der har den, de har et frirum, som vi ikke kan holde ud at se på. Kommer vi tilbage, tror du, til den verden, der var før den 24. februar? Nej, det, det gør vi ikke, og det er der forskellige grunde til. En af grundene er jo, at, at Krigen her er jo også et chok, som peger tilbage, hvor man kan se, at vi har troet på, at samhandel vil skabe frihed, vil mm. skabe fred. Så er der hele spørgsmålet om, Vesten bliver stærkere eller Vesten bliver svagere af det her. Det synes jeg er for tidligt at sige noget om, men man kan helt klart sige, at forholdet mellem Vesten og verden er forandret. Men hvis vi lige, lige gemmer den, fordi det er jo et af de rigtig, rigtig store spørgsmål. Så det andet stort spørgsmål inden, altså er det en æra, der slutter, eller er vi ved afslutningen af en parentes? Fordi man kan sige, at vi har altså vi har efterkrigsperioden, og så har vi den kolde krig. Så falder muren, øh, østblokken falder sammen. Øh, jeg synes jo også, at faldet af apartheidregimet tæller med, kan man sige ind i nogle af de store bevægelser der kommer i i 90'erne. Øh, vi får globaliseringen øh, for fuld udblæsning. Og øh, man kan sige, at alle, der sådan er født i 80'erne og frem, har jo nærmest kun, ikke nødvendigvis i deres personlige liv altid, men sådan som samfund har man jo næsten kun oplevet, at tingene er gået fremad. Altså de, ting er blevet lettere, og ting er blevet billigere, og mange muligheder er kommet til, selvom de altid er skævt fordelt, men mange muligheder er kommet til. Og jeg synes sådan, som vestlig civilisation i virkeligheden, øh, og når man ser på sådan det store geopolitiske, så er spørgsmålet, er, det, er vi i en parentes nu? Altså vender vi tilbage til noget af det, verden kendte tidligere? Øhm, så var, vi, var, var de gode over en parentes, eller er det, går vi ind i en ny ære? Nej, i den forstand, af, der synes jeg, det er en æra der er forbi. Fordi det, som vi, vi ligesom Ja, altså jeg er for venstreorienteret til at kunne betragte 90'erne og 0'erne og sådan noget til at være sådan gode år. Ja, ja på grund af tæller, stigende ulighed. Ja, på grund af stigende ulighed og på grund af afviklingen af, altså dit eget parti blev jo globalt set også ekstremt svagt i i den periode, og for at regere skulle man overtage nylig, ligesom. så jeg har ikke købt det, men samfundet... Det har jeg jo faktisk heller aldrig. Nej, så... Det har jeg jo faktisk heller aldrig, men det, det kan vi måske vende tilbage til. Men, men så, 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 så den der fortælling, jeg nogle gange hører folk om de lykkelige 90'ere, jeg tænker, nå... Mm. De, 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 de var lykkelige for dem, der troede på Tony Blair. Mm. De var ikke lykkelige for dem, der troede på social retfærdighed. Men den der forestilling om uskyldens æra, den er forbi. Og det, der står klart nu, det er, at uskyldens æra var fortrængningens æra. Fortrængningen af, at vi i den periode, for det er jo samtidig den periode, er man kan sige, den går fra murens fald til Putins invasion af Ukraine. Men det kan jo ikke adskilles fra et andet forløb, som er akkurat samme periode bliver klimaforandringerne fuldstændigt eksplicit formuleret. James Hansen kommer til kongressen i 80'erne. Gro Harlem Brundtland laver sin rapport i 80'erne. I starten af 90'erne har man Rio-topmødet, hvor verdens ledere siger, det her vil vi håndtere. Og når vi nu ser tilbage på Rio frem til i dag, så har vi i den periode udledt mere CO2 end i resten af menneskehedens historie til sammen. Så kan man sige hele markedet, altså troen på, som jeg ikke har delt, men troen på, at, at kapitalisme fører til demokrati, og at mm. hvis vi handlede med Kina, så vil de mm. overtage vores samfundsmodel, og nu kan vi se, at det er faktisk også der er presset af deres samfundsmodel. Det er jo også forbi, så på den måde, så krigen i Ukraine er ligesom et punktum for en masse forskellige ting, der gør, at vi må se på vores samfund og sige... Det her skal faktisk ændres. Vores økonomi skal ændres. Vores energiforbrug. Hvad vi gør med vores energi. Vores infrastruktur. Så på den måde, der er det, mener jeg, bestemt det afslutning på nære. Men i virkeligheden er der jo... Det er jo... Det er jo altså, der er ingen tvivl om, at vi skal, vi skal ud af den russiske gas, og vi skal ud af den russiske olie, og dem, der stadig har meget kulforbrug, skal også yret ud af den russiske kul. Det er jo ikke kun olie og gas, som... som Putin eksporterer. Men den erkendelse nåede mange jo til faktisk allerede i 70'erne. Altså en af grundene til, at vi i dag er mindre afhængige af Rusland end mange andre, det er jo fordi, vi er foran på noget af den vedvarende energi, som skyldes oliekriserne tilbage i 70'erne. Så, så man kan sige, at i virkeligheden burde det jo ikke komme som så stor en overraskelse for os, at sikkerhedspolitik er energipolitik, og energipolitik er sikkerhedspolitik. Men, men der er alligevel nogen og indsynligt, der er blevet ret overrasket over det. Ja, men det er jo også, altså... Det vil vi... Hvad så i øvrigt hænger sammen med det, du også sagde omkring Kina, at teknologi og udbredelsen af teknologi og opkøb af, ind, af kritisk infrastruktur er jo også sikkerhedspolitik i dag. Altså, og, og, og dermed bliver vi jo nok også nødt til at forholde os til sådan et af de spørgsmål, der gør mest ondt på os vesterlænge, nemlig om vi har været for naive øh, igennem for mange år, fordi... Man kan sige, hvis man skal lave en positiv udlægning af det, du sagde, også hvis vi tager udgangspunkt i Tyskland, så har der jo været et inderligt, altså et, et rent hjerte ønske om at have så tæt samarbejde og så tæt dialog med så mange lande og regimer som overhovedet muligt. Ud fra en positiv devise om, jo mere vi handler, jo mere vi samarbejder, jamen, øh, ja, så vil demokratiet, det vil blive udbredt, og verden vil blive fredeligere. Og det er der det, det, tror jeg sådan set er af et rent hjerte, at man har tænkt sådan. Det viser bare ikke at være rigtigt, kan man sige. Fordi samhandlen og dialogen er faktisk ikke nok, når så forskellige måder at tænke og se mennesket på findes i vores verden stadigvæk. Fordi det er jo også et, det er jo et menneskesyn og et verdenssyn, der står sammen lige nu. Altså, jeg mener, det er meget venligt at kalde det for naivt. Jeg vil kalde det for grådigt. Jeg vil sige at, at at alle de argumenter med at samhandel skaber fred og samhandel skaber harmoni og samhandel udbreder demokrati, det er jo samtidig argumenter der har favoriseret de stærkeste økonomiske interesser i vores i, i, i vores samfund, og det er jo ikke sådan så den sådan, det tyske samhandel med med Rusland for eksempel, ligesom har været ledsaget af et opgør med tysk industri tværtimod, så har du jo pumpet penge ind i øh, tyske bilindustri for, for eksempel i i perioden, så jeg synes, at der har været sådan en fortælling om, at det var naivitet og godhed, og efter min opfattelse, så har det egentlig været grådighed, økonomisk interesse og så en selvfortælling, som jeg simpelthen ikke kan holde ud, som er, uanset hvad der er i verden, så var det, at vi skal bare leve videre, som om intet er sket. Altså, mm -hmm. terroren, vi skal bare leve videre, som om intet er sket. Der er nogen, der vil tro vores liv, vi skal bare leve videre, som om intet er sket. Vores måde at leve på, har jo været ødelæggende for verden og for vores egne sociale kontrakter. Men hvis jeg nu skal være et advokat i forhold til det, du siger der, og det, jeg tror øh, på mange måder faktisk, at du og jeg har den samme analyse i forhold til 90'erne. Men jeg tror, der hvor du, kan man sige, øh, i hvert fald overser noget, hvis vi kigger på den globale scene, nu har jeg altid gået meget op i, i Afrika, der, der er jo sket det igennem de seneste årtier, at du har fået løftet markant mange mennesker ud af ekstrem fattigdom. Og ja, det gælder jo ikke kun i Afrika, det gælder også eksempelvis i, i Asien. Du har flere piger, nu har covid-19 skubbet mange ting tilbage, mm. desværre men du har fået flyttet rigtig mange piger væk fra fattigdommens øh, lænker for eksempel ind i, ind i skolen. Så, så altså, det hører med til historien, trods alt, at der er sket nogle ret store bevægelser, som er kommet mange helt almindelige mennesker til gode. Men der er ingen tvivl om, at globalisering har haft, synes jeg, en meget, meget voldsom slagsid i den der dereguleringstankegang. Fordi hvis ikke man, altså hvis man går for langt ned ad det spor, jamen, så vil det have nogle ret store sociale konsekvenser. Det har det også haft i Danmark nogle steder. Jamen, ingen tvivl om, at at, øh, at globalt set, så er der jo vel nærmest en milliard mennesker, hvis man lægger Kina og Indien sammen, som er blevet løftet ud af fattigdom, som deres autoritære ledere elsker at sige, at den store social indsats. Og det er rigtigt. Det er jo rigtigt, at globalt set er der udlignet ulighed, men når jeg taler om om vi før, så er det egentlig vi i vores egne, i, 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 i de vestlige samfund. Og der synes jeg, at, at efter en periode, hvor Wall Street har haft ekstremt stor magt, og hvor man har lavet en bestemt type frihandelsaftaler, som var hævet over politik og var sådan noget. Og det er jo interessant bare at tænke på nu, at det, som EU gør i øjeblikket, for nu må man godt statsstøtte igen. Det, nu må man godt statsstøtte igen. Nu advarer jo EU ud, at man, at, man, at man sælger infrastruktur til kineser og sådan noget. Det er jo meget kort tid siden, at det blev kaldt for protektionisme. Og protektionisme var en slags nationalisme, som rimede en lille smule på, på racisme. Så jeg synes, at i vores egen del af verden, har der været et institutionelt system, som har haft en hæftigt afpolitiserende virkning, ødelæggende effekter på vores samfund op og på klimaet. Men i det, altså jeg er enig i, at der er et meget store globale fremskridt også. Men, men det er jo klart, at der, der, der er et skridt i gang, altså også i EU og i, i, i den diskussion, vi har i Europa i dag, øh, som jeg tror både hænger sammen med sådan den sikkerhedspolitiske udvikling. altså det er ikke så mange år siden, at der ikke var nogen, der sådan tænkte synderligt meget over, hvem, hvem bliver havnene solgt til? Hvem bliver altså både den trafikale infrastruktur, men også den teknologiske infrastruktur, 5G-netværk og andre ting. Det, det, det var der ikke nogen stor diskussion af. Men COVID-19 har også gjort noget. Fordi da pandemien rammer os, der måtte vi jo stå i Europa og konstatere, at vi faktisk ikke kunne passe på vores egen befolkning. Altså i starten, det gælder også i Danmark, der havde vi Altså, vi havde simpelthen ikke masker til vores, til vores medarbejdere i ældreplejen, så vi kunne hverken passe på de gamle, og vi kunne heller ikke passe på dem, der skulle passe på dem. Fordi det var blevet udliciteret til Asien. Og derfor har du ret i, at nu, nu er der jo en helt anden diskussion i Europa i dag, om at tage produktion tilbage, eller som minimum kun at producere et sted, hvor du har de samme interesser. Fordi når vi taler international politik og geopolitik, så er det jo også et magtspil mellem modsatrettede interesser. Ja, og det er jo ligesom det, der giver, det, er jo det der giver os nogle problemer i dag, fordi på den ene side så afslører, og det var virkelig et chok for mig, at, altså, at sådan nogle helt banale ja, ansigtsmasker og sådan noget, at det, det, kunne vi, det producerede vi faktisk ikke selv, at, at vi havde gjort os hjælpeløse. Altså, at vi faktisk i, havde gjort os hjælpeløse ved at skabe så avancerede forsyningskæder. Så øh, og så kommer hele bestræbelsen så på den måde var det, var det, var det en erkendelse af at, at markedsfundamentalismen gør os ufri. Det er faktisk øh, det er faktisk suverænitetsafgivelse. Mm. Og i dag står hele det der øh, altså det, det der, det der sal af, af vaccineproduktion til til sådan noget som, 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 som man ikke vil gøre, men det stiller os også et svært sted i dag, fordi vestens magt i verden er jo blevet mindre og mindre og mindre. Og hvis man så ser... På... Tror du selv, vi har forstået det? Nej, overhovedet ikke. Altså, som i over... Altså, jeg synes... Øh, jeg synes overhovedet Hvis man ser på den fortælling, Joe Biden rejser rundt med nu, hvor jeg synes, i starten af krigen, var han øh, meget præcis, så er det, jo det, gamle, det er jo det gamle vestlige evangelium. Det er demokratier mod autokratier. Og det er fuldst, altså, det er vanvittigt. Indien, det bliver du simpelthen nødt til at forklare. Jamen, Indien er... Et, kæm... Eller... jamen, nu det starter, Altså, krigen starter med, at vi har en absolut forpligtelse til at forsvare Ukraine, til at sikre, at der findes en stat, som hedder Ukraine. Punkt 2. vi har også en forpligtelse til at skabe en præcedens for, at den slags mm. angreb på andres territorium vil blive straffet og sanktioneret på en måde, så vi afholder andre fra at gøre mm. det. Punkt 3. vi har en forpligtelse, og den er absolut, mm. for ikke at udløse en tredje verdenskrig. Det er sådan meget afmålte kriterier for, hvad man gør i starten. det gør man også på en bestemte præmisser, hvor man tror, det vil gå ret hurtigt. Man var ikke forberedt på. Mange var i hvert fald ikke. Jeg ved ikke, hvor godt I altså hvor, hvor, langt, men for mange var, var overrasket over, at det tog, at Ukrainerne kunne forsvare sig så godt. Jamen, det tror jeg har overrasket hele verden. Altså, jeg tror, jeg tror alle, at både Rusland, men, men også alle andre, er blevet overrasket over, at, at Ukraine kan det, Ukraine kan. Med til den historie jeg hører jo også, at vi andre har sikret og forsynet dem til at kunne klare opgaven Fordi hvis ikke hvis ikke vi havde tur os andre inklusive Danmark at levere våben og militært isenkram så havde de ikke tror jeg kunne klare øh, og, altså den modstandskraft i så lang tid som de har så du har ret det har overrasket alle men jeg jeg er nødt til at forstå din kritik ja men, af, men, ja og så er det at øh, så er det jeg siger nu så kommer vi ind i en anden så kommer vi ind i en anden fase af krigen og, og her kommer Joe Biden til Warszawa for eksempel, og siger, hvor det ikke, hvor siger det der med, for God's sake, this man cannot remain in power, som de så trækker tilbage bagefter. Og så får du den her fortælling, som jo er meget stærk, og som, dukket, og som var enormt stærk også under Irak-krigen Irakkrigen, under Afghanistankrigen, har stærkt de her 30 år, som man kan kalde for grødhedens, gråstrej, naivitetens æra, om at det er demokrati mod autokrati. At det er absolute samfund, altså det er samfundsmodeller over for hinanden. Punkt 1 så er det simpelthen analytisk forkert. Indien stemte ikke for fordømmelse af Ruslands invasion i, øh, i, i FN's generalforsamling. Indien er verdens største demokrati. Det grænser næsten til... Altså, racisme og, og tænke, at tænke, at de ikke er et demokrati. Sydafrika er Afrikas... Ja, det kender du jo bedre, end jeg gør. Er Afrikas største demokrati. Og siger jo... Det er rimeligt, Altså, et ret velfungerende ja, demokrati. Ja. Og siger jo, at det her er en konflikt mellem to gamle imperiale stormagter. Mm -hmm. De ene bruger økonomisk krigsførsel, de andre bruger militær krigsførsel. Det tager vi ikke del i. Og når man så som Vesten går ud og siger, at det her det er demokratier mod autokratier, så afslører man, at man ikke har nogen forståelse for den verden, man lever i. Den anden ting er, at hvis den, den, det skal lykkes, det, det er jo enormt vigtigt, at man i svaret på Putins invasion, som på alle mulige måder er forkastelig, og som ikke må sætte en norm for verden efterfølgende der er det enormt vigtigt, at man faktisk kan samle en, en global opinion omkring at fordømme det. Mm -hmm. det, er, det bliver, altså, og det er der, hvor Vesten skal ikke sige, at det er vores værdier og vores samfundsform, der er blevet krænket. Vesten skal sige, at det er de regler, vi har, der beskytter alle små stater mod store stater. Vesten skal lave en fortælling, som, hvor det ikke er sådan, at Kina bliver tvunget til at sige, at de er med på demokrati, autokrati, hvor den kan de jo aldrig gå ind i. Vesten skal lave en fortælling, som Indien kan træde ind i, uden at komme på et kolonialt hold. Så når du spørger mig, om Vesten har forstået, at vi fylder mindre og mindre i verden, ja, de første 10 minutter er en hver krig, og så er det glemt. Hmm. altså, jeg, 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 synes, du har ret i noget, og uret i noget andet. Øh. Jeg har samme oplevelse som dig, at, at resten af, altså, når vi kigger på en globus, øh, og når vi har et verdenskort hængende, så, hæng, så er Europa jo altid midten. Øh, og det præger os. Men så har resten af verden det ikke længere. Øh, og jeg tror, du skal se, øh, det er helt rigtigt, at, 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 at der er også nogle diskussioner med Sydafrika øh, i den nuværende situation, men jeg tror, man bliver nødt til øh, at forstå fra vores side, at det, der er sket igennem de senere år, er jo, at der er et mindre vestligt engagement mange steder i verden. af forskellige årsager. Og det altså i virkeligheden er hvis der er et, et mindre vestligt engagement eller måske så et tomrum, så er der nogle andre der udfylder det tomrum. Og der er både Kina, men jo også Rusland har spillet en altså en sådan ekspansiv, aggressiv rolle afhængig af temperament i forskellige steder på jordkloden, for eksempel på det afrikanske kontinent. Det er ikke så lang tid siden, vi havde sådan et, et stort topmøde mellem den afrikanske union og den europæiske union. Øhm, og der er ingen tvivl om, at det der, det, der ligger sådan i luften, er, når vi som europæiske ledere møder vores øh, kolleger i, i Afrika, at man synes, der mangler den gensidighed stadigvæk. Og altså respekt jeg havde øh, en øh, samtale med den ægyptiske leder, som jeg ikke har haft øh, lejlighed til at møde tidligere. Og, øh, og han sagde til mig lige inden sådan, vi gik i gang med at, at snakke, jeg tror han havde en forventning om, at vi skulle snakke menneskerettighed og andre ting, man normalvis konfronterer en egyptisk leder med, så siger han, inden du siger det, du gerne vil sige, øh, danske statsminister. Øh, så jeg stiller dig bare et spørgsmål. Øh, jeg har en befolkning, jeg tror den er på godt 100 millioner. Det er mig, der siger. Godt 100. Han ved selvfølgelig, hvor mange ægypter der er. Jeg, jeg mener, det er godt 100 millioner. Æ, og de har en befolkningstilvækst på 2-3 procent, så de bliver altså 2-3 millioner flere hver år, ud over den indvandring, der er til Ægypten fra Nordafrika, som man ikke kender omfang af, men som givet er betragtelig. Nå, den opgave, han giver mig, det er, at, at han siger, at 95 procent af jorden i Ægypten, det er sand, som ikke kan dyrkes, og aldrig kommer til at kunne blive dyrket. Det vil sige, jeg har 5 procent tilbage, som skal brødføde en hel befolkning. Og de 5% er omkring Nilen, hvor der i øvrigt er nogle spændinger ned mod horn, ikke mindst Etiopien. Og så er det bare inden vi går i gang med vores samtale, så vil jeg gerne have du hvordan vil du lede i Egypten? <laughs> um, og jeg, jeg, jeg nævner det bare fordi, at, at mange af de opgaver, man står overfor på jordklæden, er jo nærmest umulige at løse, fordi klimaforandringerne kommer oveni. Altså hele sahel i Afrika er jo udfordret på, på alle parametre. Så jeg tror, du grundlæggende har ret i, at, at vi som europæere, og det gælder også for amerikanerne, bliver nødt til at forstå, at verden øh, ser ikke længere Vesten som omdrejningspunkt. har i øvrigt ikke gjort det længe. Og der kommer til at ske nogle meget, meget store bevægelser i G7 og G20, altså at europæiske økonomier bliver skubbet ud, fordi der er asiatiske økonomier, der bliver stærkere. Men, men det, jeg ikke er enig med dig i, det er det, det, den her altså spørgsmål om, det er en altså, kan vi lave en koalition af demokratier? Det mener jeg godt, vi kan. Inklusiv Indien. Inklusiv, inklusiv også øh, faktisk Sydafrika. Men det kræver jo, at vi vil give dem noget. Fordi det, der er de landes udfordringer, det er jo, hvis de vender sig for meget mod nogle andre, så vil der være et enormt tomrum, som kommer til at gå ud over deres befolkning. Så hvis vi vil have mindre russisk involvering i for f.eks. Indien, så bliver vi jo nødt til selv at levere det ind til Indien, som Rusland leverer i dag. Ja, men, men, men altså der mener jeg, uh, with all due respect, at mm. du ligesom er på 90'ernes vestens hold, det der med, at det skal være... Altså, jeg mener, at, uh, at uh, det er et par år siden, tre år siden, der fik vi at vide, at vi havde 10 år til, til ligesom den afgørende indsats mod klimaforandringerne. Det blev så skaleret ned her i foråret mm. 2022. Uden egentlig... Jeg synes, der var sådan noget sådan større rammeskrig til, at nu har vi tre år. Yeah. Og hvis man så ser rundt omkring i verden... Uh, så ser vi, at vi kan ikke komme i nærheden af at nå nogen som helst fælles mål, hvis ikke Indien og Kina er med os. Ingen, altså, vi er ikke længere herre over vores egen skæbne, og den grunderkendelse, den tror jeg slet ikke altså, er, er sunket ind rigtigt. At, øh, hvis du ser på den amerikanske klima, så handler det er meget om, hvad USA kan gøre. Det er også vigtigt. Men min pointe er bare... Men Rune, det er derfor, vi samarbejder så meget med Indien, som vi gør. Jeg ved, jeg ved da godt, at hvis, hvis, hvis den indiske befolkning beslutter sig for, i morgen og hoppe på det samme tidspunkt, så ruller jordkloden jo. Altså de er næsten 1,4 mm. milliarder mennesker. Det er, det er jo der, vi skal løse klimakrisen. Det er, så det er en bare for at sige. At, mm, Nå, men prøv, den. Na, men, det der, det, det men, tror jeg da det, egentlig, jeg har for meget forstået. ja, na, men, ja, men når, hvis du så ser på, på det, hvis du så ser på den krig, vi er i nu, som er en krig, vi ikke kan tåle at tabe. Vi kan ikke tåle. Enig. Vi kan ikke tåle en verden, mm. hvor han slipper afsted med det. Der bliver vi nødt til at indstille ja, både os på... Både på grund af Rusland og Ukraine, men også for, at vi bliver nødt til at definere nogle spilleregler, man ikke bare kan forbryde sig mod. Ikke? Præcis. Og der er faktisk en fælles interesse i rigtig, rigtig mange lande, for man har de spilleregler. Ja. Hvis man så formulerer kampens indsats på en måde, som Joe Biden gør i Warszawa, og nu nævner jeg bare det som kunne, hvor, hvor det er sådan, at Abraham Lincoln, der er helten, og hvor det er en fortsættelse af den gamle amerikanske krig, og hvor vi opskalere moral, så det bliver vores verdensbillede, i stedet for et billede af en verden, hvor den slags ikke skulle tillades, så er jeg meget bekymret for, at vi taber den her krig, fordi vi ikke får global opbakning til den. Fordi samtidig, så det at der er en krig, og det er ikke vores ansvar, det er Putins ansvar, at der er en krig. Det betyder, at den hungersnød, du har i Afrika, mm. som kan blive den værste i årtier, den bliver værre og værre og værre. Du har stigende energipriser, du har fødevarer, der, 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 der ikke når frem. Så effekterne af en krig, som der er masser af populister rundt omkring i verden, der vil sige, at det er bare, det er bare Vesten, der, der slår sig, kan blive fuldstændigt ødelæggende steder, der i forvejen, og nu siger jeg en sidste ting, så skal jeg nok give det råd igen, der i forvejen er havet af klimaforandringerne, og de husker noget, som de fleste i Vesten glemmer, det er det store springende punkt ved Glasgow, det var loss and damage, det var, hvad skylder de rige lande? Så hvad skylder de lande med de største udledninger? Hvad skylder de de lande, som har de største effekter af udledningerne? Og det er jo helt utroligt, at vi ikke har formået det. Altså, det er jo helt, helt, helt utroligt. Man ikke har kun formå at indfri de løfter om at betale tilbage. Og man ikke har kun lave loss and damage år for år for år. Og der mener jeg, at reaktionen på den her krig former en ny verden. Og det må ikke være en verden, der er i vestens billede, som forstærker fjendebillederne. Altså, det skal være en verden, som de andre kan se sig at blive stærkere i. Hvis vi lige prøver at tage sådan et spring fra den store verden. Øh, jeg har teenager derhjemme, det ved jeg også, at du har. Øh, hvordan, tror du, hvordan tror du, det er at være ung lige nu? Altså, hvad er det, der sker? Jeg tror, øh, øh, jamen du ved, det jo lige Fordi de fangede jo klimaspørgsmålet, før vi andre gjorde. Yeah. Sikkert ikke før dig, men jeg tror, der er mange voksne, der har en oplevelse derhjemme omkring middagsbordet, at det var vores unge, der så det før os selv. Ja, det som har vist sig, det er noget, jeg har fundet ud af meget sent, og det er faktisk lidt pinligt. Men det er, at det handler jo ikke, det handler jo ikke om, man ved, at klimaforandringerne finder sted. Det handler om, hvordan man ved det. Greta Thunberg siger jo ikke noget, som vi ikke har skrevet 10.000 gange mm. i information, og som Svend Augen for nu har givet dit parti lidt, også sagt 10.000 gange. Men det er, hvordan man ved det. Det er som en eksistentiel erfaring. Det er som, et, det er som noget, man kan mærke mm. i, sin, i, i, sin, krop. Og jeg tror, de unge i dag, de står med en fornemmelse af, ikke uberettiget, at der var nogle årtier, hvor man kunne gøre alt i verden, hvor man havde enorm frihed, hvor man havde enorm fred, hvor man havde enorm velstand, og hvor der ikke var nogen, man var bange for ude i verden. Og de årtier, dem brugte man på ikke bare at besøge sit eget demokrati som den højeste civilisation i verden, men på at brænde kloden af for de næste generationer. Og de har ingen tillid til, at de samme systemer vil kunne løse det. De har ingen tillid til, at, de politi at politikerne Øh, vil kunne løse det. Så de har en frygtelig dobbelt erkendelse af, at fremtiden er truende, hvilket den, altså hvis man i PCC-rapporter er, jo grusom læsning, og en frygtelig mistillid til, at politikerne skal, skal, skal kunne løse det. Og det ligger som en grunderfaring hos dem. Hvad er dit bud på, hvad vi gør ved det? Fordi mm, jeg, jeg tror sådan set godt, du kan have ret i, at, øh, at der er forskel på, at man man rationelt tager ned, ja, der er en klimakrise, eller man. Eller man føler den i virkeligheden, ikke? Altså, om man, om man, om man kan mærke den. Og det tror jeg, du er ret i. Det kan, vores, det kan vores unge, det kan vores børn. Men øh, min livserfaring siger mig, at man løser ikke noget ved at give op, eller ved pessimisme, eller øh, ved mm, at tænke, det kan ikke lade sig gøre. Altså, øh, jeg er jo grundlæggende optimistisk, og jeg er det stadigvæk, efter at have arbejdet med politik i et par årtier. Øh, fordi jeg kan jo se, hvad mennesker kan, når vi virkelig vil. Øh, og der synes jeg faktisk, Mm, at Ukraine viser, hvad vi også kan, ikke? Fordi Danmark har steppet op, den danske befolkning uh, engagerer sig meget i det her, um, og, um, og vi ser et sammenhold på kryds og tværs af mange forskellige ting, som vi skal bruge også til de næste udfordringer, vi står foran. Så har du, um, altså, er der noget, er der en optimisme i dig også? Nej, men tre ting. Det første er, at Ukraine er et godt eksempel, synes jeg på at der både er en vilje til at ofre noget. Og det er første gang i min levetid, at der er en krise, hvor man altså offrer, jeg ved godt, om man også gjorde det under corona, men her offrer man, altså her beder man virkelig om at ofre noget, og, og, man siger, at prøv at høre, det bliver dyrt, der kommer inflation, der er en pris for friheden, og, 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 og man kan fryse sig til frihed, som, som mm. de siger, og, og noget, som jeg selv er meget, altså virkelig, virkelig opmuntret over. Men på den anden side, så synes jeg også, at der er den anden side af den her krig, som er. Vi har lige haft en IPCC-rapport. Vi ved alle, der har indsigt, mere indsigt i det end jeg har, siger, at hvis vi skal klare klimaproblemerne, og bare klare det på en måde, så det, der var et worst-case scenario for 30 år siden, er det bedste scenario, nu, så skal omkring 80 procent af olie og gas blive i jorden. Og nu sidder vi her med en situation, hvor Tyskland, det land, som er økonomisk stærkest overhovedet i Europa, ikke kan frigøre sig fra øh, russisk gas og ikke vil. Og, og hvor, hvor altså hvis man ikke engang i den situation så rig som man er, med så store moralske indsats at gøre det, så for mig er der, er, den, er der noget positivt i det, og der er noget fuldstændigt altså hvis man ikke i den situation kan gøre det, noget fuldstændig fortvivlende. Jeg elsker at de unge er så engageret i klimaspørgsmål og miljøspørgsmål og genbrugstøj og tænker over deres kost og deres mad og alt det der, der følger med den unge generation. Men jeg synes det, det, jeg synes faktisk ikke, det er deres ansvar. Altså, jeg synes, det, det er jo os som voksne, der bliver nødt til, sammen med dem selvfølgelig, men at tage ansvaret for faktisk at få det løst. Så, så jeg, egentlig bare for at sige, at jeg synes, vi skal passe på med ligesom at gemme os bag den næste Nå, generation. Det synes jeg faktisk ikke vil være fair. Nej, men der synes jeg også, der er noget interessant. Øh, og det er, at hvis du ser igen på Greta Thunberg, men også de unge, som øh, har været vedholdende, også mens du har været statsminister i deres protester. Den måde, de protesterer på, det er jo ikke ved at sige, at I kan rende os i røven. Det er, at vi stoler på jer. Altså, det at protestere og stille krav til det politiske system, det er jo en tillidserklæring. Mm. Altså, Greta Thunberg er ultimativt et ung menneske, der på trods af systemers svigt, tror på de politiske systemer. Hun stiller sig op for den svenske rigsdag med et, med et papskilt, og hvis du så spørger, hvad man kan gøre, der er det, der, altså, der er det klart, at hver eneste gang, at I som regering kan bevise, at vi kan leve op til det. Altså, at vi kan faktisk, altså, og jeg tror sagtens, altså, jeg tror sagtens, I kan tage det et niveau højere op. Hvis jeg skal starte med at sige det på en pæn måde, så da I lavede den nye energipakke, der sagde Dan Jørgensen jo faktisk, at den bedste energi er den energi, man ikke bruger. Noget i den retning. Mm. Altså, og den tror jeg sagtens, I kan tage meget højere op, for det tror jeg godt, de ved, hvor der ligesom er sådan det der med, at vi, kan, vi skal rigtigt lave samfundet om. Det er ikke bare sådan, vi erstatter en benzinbil med en elbil. Altså, der er ikke nogen Joe Biden eller noget teknologisk fix, der kommer ret. Vi skal rigtigt lave det om. Og det der med at tage deres frygt alvorligt og sige, jamen, vi skal bruge mindre energi. Rusland viser os ikke, det handler ikke bare om at omstille til noget Vi skal bruge mindre energi. Og det bliver fedt. Det bliver lavet et bedre samfund. Altså, der tror jeg virkelig, for det er jo faktisk det, de beder om. Det er, tag det alvorligt og vis, at det ikke bare er en aftale om at lave en aftale om at lave en, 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 en aftale, men rigtigt lavet om. Der har I jo en kæmpe talerstol. Jeg tror måske, det der har manglet i altså i hele det her spørgsmål er et mere sådan, sådan en grundlæggende følelse hos os alle sammen. Fordi hvis man prøver sådan at skære alt, altså alt teknikken, alt klimadiskussionen, alle forkortelserne og bogstaverne væk, ikke? og så tænker mm, de fleste af os sætter børn i verden og for de fleste af er det det aller, aller største. Og når man, sådan, øh, når man snakker med mennesker, der er blevet gamle, hvad, der, hvad, hvad, det er, der i deres liv er det vigtigste, så er det næsten altid deres børn og børnebørn. Altså det at se familien fortsætte, og, og det, man forhåbentlig har givet med videre. Det er jo meget sjældent, at folk ligger på deres dødsleje, og så er det, <laughs> hvor mange år man var chefredaktør, eller hvad for en bog, man har udgivet, eller hvad for et mm, politisk aftale, man måtte have indgået. Det er jo sjældent det sidste. At det, er sjældent, at, det er det der er det sidste og det vigtigste i vores liv. Som regel er det faktisk vores børn. Og hvis man prøver at tage det sådan lidt banale, men alligevel helt fundamentale ind i det her, så er der jo noget dybt besynderligt over, at man som forældregeneration ikke leverer en jordklod videre til sine børn, som man kan leve på. Altså, Rune, rollerne øh, mellem os to er nok... Jeg, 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 er, jeg er lidt mere til den optimistiske side, end, end du er. Jeg er faktisk også utrolig optimistisk på vestens vegne. Øh, men nu har vi talt ud i verden. Hvis vi lige prøver sådan at vende os mod vores helt eget kontinent, altså Europa. Hvad, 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 hvis jeg bare siger ordet Europa nu, hvad tænker du så? Jamen, jeg synes... Altså, øh, jeg, Der er ikke meget, jeg identificerer mig med. Der er ikke meget, jeg identificerer mig så meget med, som det, Donald en engang kaldte gamle Europa. Altså, i det der gamle... han sagde det der med, at der er det nye Europa, som, som, Danmark så uheldigvis var en del af, fordi vi gik ind i Irak. Men det gamle Europa, det elsker jeg. Jeg elsker tanken om... om, øh, om, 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 om det gamle Europa, og jeg synes, at efter nogle grufulde årtier, og jeg synes, at Angela Merkels markedsfundamentalisme er et sort kapitel i Europas historie. Jeg synes, det er at fjerne demokratisk valgte regeringer i Italien og Grækenland for at vælge nogen, som markederne har tiltaget et sort kapitel. Der synes jeg, Brexit-pandemien og svaret på Ukraine har revitaliseret Europa og skabt en storhed øh, i, øh, i, i Europa, som gør, jeg tror på Europa som et. Koldt... Altså men, fordi der, der er mere handekraft og mere perspektiv. Ja, og fordi der er en erkendelse jo også hos din egen regering af, at hvis at kampen for danskerne, kampen for danskernes fremtid, sikkerhed, økonomi, arbejdspladser, den kan ikke vindes i Danmark. Den kan vindes gennem Europa. Og I er jo alle sammen blandet på det, at den ene dag er I meget europæisk og vil ind i kernen af Europa, og den anden dag så er du i Israel og vil lave et vaccineprogram, som er upopulært i resten af Europa. Den ene dag så er det forsvaret den anden dag, så er det noget i Rwanda, som folk bliver, bliver bliver vrede over. Og der er min fornemmelse, at bevægelsen er frem imod en erkendelse af, at vi skal som småstat handle gennem Europa og gøre Europa stærkt. Og kun derigennem. Og der tror jeg, at krigen har, øh, frygtelig som krigen er. Jeg tror jeg, at krigen har noget dannende over sig og tvinger os til at tage stilling til nogle ting. Også tvinger jeg til at tage stilling definitivt. Ja, altså jeg er enig i noget af det, du siger. Men, men uh, i, i mine øjne er der jo ikke nogen modsætninger mellem, at, uh, at man vil have et nyt asylsystem, som jo, hvis du spørger mig, er meget, meget inhumant i dag, uh, og både undergravende for flygtninges uh, retssikkerhed og sikkerhed, men faktisk også for Europas fremtid. Og så det, og vil arbejde endnu tættere sammen med vores allierede. Og i virkeligheden er der jo lidt samme med omkring, om, omkring Ukraine, fordi Ukraine har jo et meget, meget klart europæisk perspektiv. Det de drømmer allermest om, udover selvfølgelig at få fred og frihed igen, det er jo at komme med i det europæiske fællesskab. Men det er jo samtidig en enormt stærk nationalstat og en meget stærk nationalfølelse. Altså det er jo. Det er det ukrainske flag, der vejer uh, over det hele. Det er Zelensky, uh, som, som alle ukrainer uh, orienterer sig imod. Så jeg synes, mm, jeg, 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 er egentlig lidt, jeg er lidt ærgerlig over, uh, at din manglende tiltro til, at man både kan være tilhænger af en stærk nationalstat og et stærkt Europa, og for den sags skyld, i sin, sit ønske om et stærkt Europa, også skal samarbejde for eksempel med et land som, som Israel, som jeg mener, vi bør have et stærkt samarbejde med øh, i, øh, i Europa. Øh, jamen, jeg mener, at, altså, at, de, at lige præcis omkring Israel, og det er ikke fordi, vi behøver gå meget dybt ind det, er, der var der jo faktisk et, et, et forsøg på at skabe opbakning omkring nogle europæiske løsninger på, på det tidspunkt. Og der mener at det er Danmarks interesse at gøre Europa stærkt, på samme måde med de store de store ja, gældsdeling i Europa, hvor vi også var blandt de der sparsommelige fire, hvor jeg mener, at vores interesse er. Det, modsatte. det er jo en politisk uenighed mellem, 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 mellem du og jeg, ligesom jeg mener, mm. at flygtningssystemet findes der kun internationale løsninger på i yderste instans. Men, mm. men, men det der så, jeg vil sige, det du så siger er jo meget rigtigt, og det er jo det, der er Europas problem, men også Europas mulighed. Det er, at det er nationalstaternes Europa. Mm. Og det vil sige, at hvis du ser på de stater, der er med i Europa, så er de næsten alle sammen blevet stærkere som nationalstater, mens de har været en del af den europæiske union. Det er jo unionens succes faktisk. At jamen, Macron er jo mere fransk, og Tyskland er blevet mere tysk. At det der, man sagde tidligere med, at nationalstaterne ville blive ophævet i Union, mm. det er jo helt forkert. Union, men det er, også, det er også Europas svaghed. For det betyder, at det der med at være en geopolitisk aktør, som kommissionen siger, at vi skal kunne handle i fællesskab. Vi skal handle kraftigt ligesom Kina og, og USA vi kan godt glæde os over foreningen i Vesten og foreningen i Europa lige nu. Jeg frygter, hvad den fører til militært, men det er en anden ting. Men Europa, hvor meget kan vi handle i fællesskab? Mm. Nu ser du her et, ikke noget særligt stort skridt i forhold til olie. Allerede der bliver Europa splittet. Og det er jo fordi, det både er EU som subjekt, og så nationalstaterne Ja, men det her bliver vi simpelthen nødt til at vælge ved, fordi det er måske noget af det allermest mest interessante, når vi snakker om Europa. Fordi jeg er jo meget stærk tilhænger af nationalstaten. Mm. Og det er jeg egentlig først og fremmest, fordi jeg har, ikke, jeg har ikke set i alt, hvad jeg har oplevet og erfaret, at der er noget, der kan matche nationalstaten i demokratisk legitimitet og i at gøre det bedste for flest mulige. Og du har du har, sådan set, altså, du har jo ret. Altså, det er ikke så mange år siden, at mange sagde, at nationalstaten ville falde bort og du vil få et, et, Europas forenede stater. Det kom, det kom aldrig, og det kommer aldrig nogensinde, fordi øh, jeg oplever i virkeligheden det samme som dig, at der er en, altså der er en stærk nationalfølelse i mange europæiske lande. Selvfølgelig, fordi det er jo det, mange af os er. Altså, jeg, jeg, er, der, jeg er, dansker, jeg er europæer, men jeg er jo dansker. Altså, det, det er, jo mit, det er jo mit dannebro, det er mit, det er mit sprog. Øh, det er sangen, min mor sang for mig en gang, den sang hun jo på dansk. Altså, og jeg synes jo ikke, der er noget dårligt i at have en stærk national identitet Og igen, hvis vi kigger på Ukraine, det er jo i høj grad det, der bærer dem. Altså ukrainerne bærer jo deres nationalsang øh, og deres sprog og deres ønske om at være et land og et folk, som den stærkeste modstandskraft mod øh, overmagten, øh, eller dem, der i hvert fald udfordrer dem, nemlig Rusland. Øh, så, så jeg tror meget på nationalstaternes Europa stadigvæk, men, men der hvor du har ret i, at der er en svaghed i det det er faktisk i det geopolitiske, fordi vi, har, vi, står for så stærke aktører, som jo ikke har 27 respektive medlemslande, der skal blive enige om tingene. Jeg tror bare, vi må erkende, at det er sådan, det er. Altså, fordi der er, der, der er, ikke nogen i Europa, der er villige til at opgive nationalstaten. Og derfor vil vores processer være, de vil være mere langveje. Vi behøver at være mere pragmatiske og søge de fælles løsninger. Der, hvor jeg opmuntrer i forhold til det, øhm, det er, at hvis jeg kigger bare på de tre år, jeg selv har været med, så er jeg ønsket om at nå den pragmatiske løsning, samtidig med, at den ikke er uambitiøs. Den har i hvert fald ikke været større end den er netop nu, og det tror jeg både er erfaringen fra covid-19, men selvfølgelig også nu krigen i Ukraine. Nå, men for mig er det ikke et modsætningsforhold mellem national identitet og unionens kapacitet politisk overhovedet. Det er derfor, jeg startede med at sige, at efter min opfattelse er der ingen nationalstater, der er blevet svagere i deres identitet i den europæiske union. Men spørgsmålet er, hvis jeg skal sætte det sådan på spidsen, det er, hvornår handler man som dansker, mm. og hvornår handler man som europæer. Og der mener jeg, at der bør I arbejde på at skaffe opbakning i jeres befolkninger til at vise, at som danskere bliver vi nødt til at kunne handle mere kraftfuldt, mere effektivt som europæer. Fordi Europa er også uden industrigiganter. Europa er også presset af kinesisk statskapitalisme på den ene side, og en amerikansk techkapitalisme på den anden side. Og det er kampe, vi taber, hvis vi ikke kan handle i fællesskab. Europa er også afhængig af, at vi kan gå forrest i en grøn omstilling, og det kræver langt større fælles investeringer, end I har været villige til at lave i Europa indtil nu. Men jeg er jo, også tilhæ jeg er jo tilhænger af totalt. Vi bliver i nationalstaterne identitetsmæssigt, men også at vi har fælles skatteopkrævninger på finanstransaktioner i Europa. For simpelthen at sige, at vi er i nogle globale kampe lige nu, som vi simpelthen ikke må tabe af hensyn til de børn, du talte om før. Og der er Europa vores vej til indflydelse. Nå, Rune, vi har øh. været øh, omkring nogle af de øh, både de store, men jo også de allersværeste aller spørgsmål. Jeg synes, det, der står tilbage for mig, er, at øh, det er sådan et. Altså, det er et af de få tidspunkter, nok i vores levetid, hvor pladerne rigtig flytter sig. Øhm, en god en god snak, Tankevækkende. Vi er jo ikke enige om det hele, men det havde jeg egentlig heller ikke forestillet mig, at vi vil være du og jeg. Men måske bare sådan et spørgsmål til sidst. Altså, hvis du skal hvis du skal vælge uh -huh. og, og kun kan gå den ene uh -huh. Uh -huh. vej, er du så altså tør du være optimist? Uh, og, og synes du der ligesom er belag for det eller? Eller hopper du lidt mere over i det pessimistiske? Nej, altså jeg vil sige, jeg er håbefuld pessimist. Og med det mener jeg, med, med det mener jeg at jeg synes, at når man kan se selv i Danmark, hvor vi har haft en kolossal mobilisering, kolossal verdenshøjeste uddannelsesniveau hvor svært det har været, også fordi en regering faktisk at leve op til nogle løfter, man laver, og så ser man ud i verden, hvordan i alverden skulle de kunne gøre det alle mulige andre steder, og der er virkelig meget god vilje, og alligevel er vi et godt stykke fra fra, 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 fra målet. Så det siger noget om, hvor enormt svært den her klimaopgave er. Det, der så gør mig håbefuld, det er, at alle store forandringer i historien er altid kommet uforudset. De er altid kommet fra aktører, der ikke findes, som vi ikke havde set på forhånd. Og der er altid en masse mennesker, der arbejder ude i mørket, som vi ikke kan se her i lyset. Og bevidstheden om, at der findes en masse mennesker ude i mørket, som ikke er på scenen nu, men som deler deres viden og deres håb og skaber Fridays for Future og MeToo-bevægelser og anti skattely bevægelser. Bevidstheden om, at de findes og de gør deres bedste, og at vi med de små ting, vi gør, måske kan hjælpe dem en lille smule, den gør, at jeg er ekstremt håbefuld, men også bevidst om, at det er en meget farlig tid. Rune, tak for, at du vil stille op i dag.